Velkommen til opholdsstedet Kornings store dag ved årets byfest. Vi besluttede i år at åbne vores hjem for lokalsamfundet. Vi inviterede byens borgere til en særlig oplevelse med rundvisning, kaffe og kage. Der var også skattejagt og slikposer til alle de skønne børn. Vores mål var at bygge bro mellem vores anbragte unge, vores sted og vores naboer. Vi ville give de lokale borgere indblik i, hvordan livet er på opholdsstedet Korning, og skabe større forståelse for vores unge, deres liv og deres opvækstvilkår. Dagen overgik vores vildeste forventninger. Over 100 gæster kom forbi, og den positive energi var smittende. Vores unge var ikke bare gæster, de var med til at arrangere dagen, besvare spørgsmål og stolt vise deres værelser frem. Vi så en fantastisk interesse for gæsterne, og det gjorde dagen til en kæmpe succes. Vi takker for støtten, nysgerrigheden og hjertevarmen. Sammen bygger vi broer, der skaber forståelse. Vi ser frem til mange flere gode øjeblikke sammen.